Hej. Jeg har faktisk lyst lige stå op, og min lillebror er derovre ved min far og mor. Så ja, jeg skal faktisk også til håndbold i dag. Ja. Jeg skal i Aarup. Jeg tror, det er Aarup. Aarup. Ja. Men ja. Så jeg har en ballon. I love balloons. Hov. Åh oh, nej. Du er ved at krømme i vores kaffe. Åh. Oh. Nå. Men hej, vi ses i næste video.